Velkommen til. Mit navn er Erik Borg, og jeg er jeres vært i dag her hos Invested.dk, hvor vi har besøg af Thomas Birkedal fra Blue Funds. Normalt handler det jo mest om investering i aktier og ETF'er her på Invested.dk, men i dag skal det handle om noget lidt andet, nemlig om investering i byggegrunde. Det synes jeg personligt selv er virkelig interessant, for netop investering i grunde, boliger og forskellige ejendomme er jo traditionelt nogle af de mest sikre investeringer, man kan foretage, i hvert fald set over tid. Det er derfor en meget stor fornøjelse at kunne byde velkommen til Thomas Birkedal fra Blue Funds, der netop tilbyder private at investere i udviklingsjord eller ejendomme, og på den måde få andel i de store afkastmuligheder, der normalt er forbeholdt professionelle investorer og virksomheder. Men det kan Thomas fortælle meget mere om, når jeg om lidt stiller skærmen over til ham. Hvis I undervejs har spørgsmål til Thomas, så skriv dem endelig i det lille felt, hvor I også skrev, at I kunne høre mig. Så stiller jeg dem videre til Thomas, hvis de lige passer ind i sammenhængen. Og med de ord vil jeg høre, Thomas, er du der? Det er jeg i hvert fald. Jeg håber også lyden går igennem, så alle kan høre mig. Vi kan klart og tydeligt høre dig. Vi kan ikke se dig endnu ganske vist, så hvis du lige tænder din webcam. Der kommer du frem. Perfekt. Ja. Og så stiller jeg lige skærmen over til dig, og så slukker jeg for mig selv, og så kan du egentlig bare gå i gang. Ja. Så her. Skal vi se her. Nu kan vi se din præsentation, og hvis du så lige slår den over i præsentationsmode, så er det lidt tydeligere for os at se. Ja. Så skal jeg bare selvfølgelig om jeg kan. Jeg tror, det plejer at være F5 eller sådan noget lignende. Sådan der. Ja, men så... Yes, så kan vi se. Jamen, tusind tak, Erik. Tak fordi jeg måtte deltage i dag og komme og fortælle jer lidt omkring, hvad det er, som vi laver i Blue Funds. En kort introduktion til Blue Funds, så vil jeg fortælle lidt omkring ejendomsudvikling. Hvad er det egentlig, det går ud på? Hvad er det for faldgrupper? Hvad er det for muligheder, man skal kigge på, når man går ind i et ejendomsudviklingsprojekt? Og så vil jeg fortælle lidt om et aktuelt projekt, et meget spændende projekt, vi arbejder med i Herfølge, som hedder Herfølge Bjergby. Lidt omkring Blue Funds indledningsvis. Mig selv, det er så altid så dejligt ubeskedent at starte med at tale om sig selv. Jeg har arbejdet med ejendomsprojekter eller ejendomme siden 97 og har ikke lavet andet. Det vil sige, at jeg var med i gode tider i slut 90'erne. Jeg var med i starttiden i 0'erne ind over finanskrisen, hvor det jo gik meget ud på at bevare de aktiver, som nogle gange var skabt, og skabe en finansiering, så vi kunne komme igennem finanskrisen. Jeg har arbejdet med forskellige ejendomsprojekter, både med salg, udlejning, administration og finansiering. Jeg ejer Blue Funds sammen med Peter Bygholm, min gode samarbejdspartner og ven, som også har arbejdet i rigtig mange år i ejendomsbranchen. Peter har arbejdet dels som udvikler, og dels i ATP, hvor han har ansvar for indkøb af danske ejendomme, i Catella, som er en stor koncern, der arbejder med finansiering, og så har han selv et stort ejendomsselskab med forskellige boligejendomme, typisk i trekantsområdet. Vi er begge to aktive ejendomsinvestorer. Hvad er det så, vi laver, Peter og jeg? Jamen, vi laver ejendomsudvikling. Det er ejendomsudvikling enten hvor vi køber en grund, som udvikles, eller en ejendom, som udvikles. Vi går typisk ind i projekter, hvor der er en tidshorisont på mellem 18 og 48 måneder. Vi tilbyder investorer at gå med i de her projekter. Det prøver jeg at fortælle lidt om lidt senere. De projekter, vi arbejder med, er udelukkende boligprojekter. Det kan være lejeboliger eller ejerboliger. Og alle de projekter, vi arbejder med, har nogle faseopdelte exits. Og det skal også komme tilbage til, hvad det betyder. Men det betyder i bund og grund, at man kan gå ud forskellige tidspunkter i løbet af projektets levetid. Vi har et klart fokus, når vi taler beliggenhed, fordi det er en af de vigtigste faktorer. Man kan næsten ikke åbne fjernsynet en hverdag, uden at der er et boligprogram, og de alle sammen har det fokus, at det hedder beliggenhed, og det gør det også for os. Vores fokus er stramt, og det er på områder, hvor der er en positiv vækst, og hvor der er befolkningsudvikling. Som jeg skrev her, hovedstadsområdet, Nordsjælland, Roskilde, Aarhusområdet, Silkeborg, trekantsområdet. Det er ikke fordi andre områder ikke kan være interessante. Det er det bare ikke for os.
vi fastholder vores fokus på præcis de områder her. Ejendomsudvikling. Ejendomsudvikling er en lang proces, og nu har vi lavet sådan en lineær proces, og den burde slet ikke være sådan her. Fordi ejendomsudvikling er meget op og ned, og meget frem og tilbage, og nogle gange mest tilbage. Fordi der er flere steps i en ejendomsudvikling, som man skal have styr på. Vi starter helt ude på en bar mark, på en landbrugsjord, og så arbejder man sig videre derfra igennem nogle forskellige faser. Som skrevet her, i første omgang en kommuneplan, en helhedsplan. En helhedsplan er en definition af, hvad er det, vi gerne vil i det her område. Den er sådan lidt fluffy, hvis man kan sige det sådan. Den er ikke så defineret, som når vi kommer til en lokalplan. For når man kommer til en lokalplan, så har man en ret til at opføre et byggeri på grunden med de beskrevne vilkår, der nogle gange er skrevet ned i lokalplanen. Når man har en lokalplan, så søger man så en byggetilladelse, og så kan man gå i gang med at bygge. Selve opførelsesdelen, eller det at bygge ejendommen, vil jeg ikke tale så meget om i dag, fordi de projekter, vi arbejder med, er faktisk fra, at vi står på en bar mark, til vi kommer frem til, at der ligger en byggetilladelse. Her har vi et exit i mange af de projekter, vi arbejder med. Men før at man kan gå i gang med selve projektudviklingen, så er man nødt til, det er vi i hvert fald, at kigge på det konkrete område. Vi bliver præsenteret for 75-80 projekter om året. Det første vi gør, og det kommer man aldrig til at komme udenom, det er at køre ud til det område, man nu taler om. Altså er det et grund, vi gerne vil købe. Med den erfaring, vi har opbygget i ejendomsbranchen, så tager vi først og fremmest ud på det grundstykke, vurderer, hvad er det for et område, vi er i. Man kan godt blive overrasket over, at selvom man for eksempel kun skal køre til Brøndby eller Albertslund, eller byer, der ligger i nærheden af, hvor vi har kontor, vi har kontor på Rådhuspladsen i København, men i hvert fald i Københavnsområdet, så kan man blive overrasket over ting, både positivt og negativt. Så det med at tage ud på grunden og sparke mursten eller sparke jord, er det første, vi gør. Det næste, vi gør, og det er nok der, hvor vi bruger rigtig meget tid, det er at kigge i data. Vi elsker at kigge i data. Vi kigger først og fremmest baglæns. Hvordan er det gået i det her område? Og hvordan er det gået i, kan man sige, et område, der ligger lidt uden for den konkrete grund? Det vi fokuserer meget på, det er, hvor har der været befolkningsvækst i området? Flytter folk til eller fra det her område? Hvad er det for nogle mennesker, altså aldersgruppe? Er det indre København, så er det måske meget unge mennesker. Er det lidt uden for byen, så vil det per definition typisk være børnefamilier eller seniorsegmentet. Men det er utroligt vigtigt at vide, hvordan har flyttemønstrene været i det enkelte område, som noget af det første. Så kigger vi overordnet, og det er derfor, jeg skrev det med alle steder, både under historiske, aktuelle og fremtidsudsigter. Så kigger vi på, hvordan har byggeaktiviteten været, både på den pågældende grund, pågældende område, men helt generelt. Hvor er renteniveauet? Det læser vi hver dag, så det er ikke så svært at følge med i. Og hvor er inflationen er heller ikke et issue, der har været, som ikke har været oplyst i efterhånden lang tid. Men det er utroligt vigtigt at forholde sig til de her data, både bagudrettet, aktuelt og også hvordan tror man, at de her aktiviteter de vil ændre sig fremadrettet. Lige nu, der er vi præget af stadigvæk at have haft en høj byggeaktivitet fra 19 til 21. Så begyndte byggepriserne at stige rigtig meget som følge af stigende inflation. Det oveni kom så stigende renter. Det betyder, at byggeaktiviteten og transaktionsvolumen lige nu den er lav. Der er ikke ret mange købere på markedet, og der er, skal vi sige, forhandlingsvillige sælgere. Vi synes, at det tidspunkt, vi ser nu, og vi ved ikke, hvor lang tid det er, men det vi ser nu, er utrolig gunstigt, hvis man ønsker at investere, som vi gør, i udviklingsgrunde, fordi vi kan købe til attraktive priser.
Så tidspunktet nu er virkelig interessant, hvis man investerer, som vi gør, i en forventning om, at vi kan lave en udvikling i løbet af de næste 18 til 48 måneder på de projekter, vi arbejder med. Når vi bliver præsenteret for projekter, så gennemgår vi altid en investerings- og økonomianalyse. Tilbage til det, jeg sagde før, hvad er det for nogle data, der ligger til grund for det? Hvad er det for en type bolig, som vi kan lave? Hvad er det for en type størrelse? Hvad er det for en boligstørrelser, som er mest interessant, som imødekommer den efterspørgsel, der rent faktisk er? Og igen her er der forskel på teori og praksis. I teorien så skulle der måske være små boliger, og i praksis så vi konstaterer, at der måske i et bestemt område kan være et hul eller en mangel på lidt større boliger. Så det er utroligt vigtigt, at man gør sig for øje, hvad er det for en størrelse bolig, man rent faktisk vil være passende til det område her. Der bliver lavet jordbundsundersøgelser, hvis det er jord, vi har med at gøre. Og så begynder vi at regne selve projektøkonomien ind i det her. Altså, hvis vi skal købe den her grund, hvor meget skal der laves i den indledende fase af undersøgelserne, hvor meget vil det koste at opføre det her. Og selvom vi ikke skal opføre det, så beregner vi også prisen på de færdige produkter, altså på de færdigopførte ejendomme. Fordi når vi kommer dertil, at vi har en lokalplan og skal sælge vores projekt, så er det rart, eller rettere sagt en forudsætning, at vi ved, hvor meget at den kommende køber forventeligt vil have i avance. Fordi på den baggrund, så kan vi bedre beregne den pris, som vi rent faktisk gerne vil sælge til. Den her projekt- og økonomianalyse, som vi laver på hvert projekt, den er hård ved de projekter, vi arbejder med. Forstået på den måde, at hvis vi starter med 75 projekter om året, 20% af dem går videre i vores økonomianalyse, og 5% af dem går videre til en egentlig forhandling. Og herfra er der også et spild. Fordi der kan stadigvæk være sælgere, som sidder tilbage med en beregning, som blev lavet i 21. Og det er bare ikke den virkelighed, der findes i dag. For i 21 kunne man finansiere til 1% i rente. I dag finansierer vi til mellem 4 og 5% i rente, hvis vi taler obligationsrenten, den 30-årige. Så det er bare utrolig vigtigt, at man får mødt nogle fælles forståelser mellem køber og sælger. Det har været svært i efterhånden noget tid, og det er derfor, der er en forholdsvis lav transaktionsvolumen i markedet, som det er nu. Og så meget desto bedre, fordi sælgerne bliver og er forhandlingsvillige, hvis man har penge med, som vi har. Før vi kan komme hele den her vej igennem, jeg har været lidt inde på det, så bruger vi ekstremt meget data ind i vores analyseværk. Vi snakker med ejendomsmæglere, lokale ejendomsmæglere. Igen, vi kan ikke putte alt ned i en teoretisk Excel-ark og så regne det hele ud. Vi er nødt til at snakke med nogen, der rent faktisk kender deres egen område. Og nogle af de bedste til det, det er de lokale ejendomsmæglere. De rådgiver os også til, jamen, hvad er det for en størrelse, hvad er det for en type bolig, vi skal have. Så snakker vi med vores arkitekter og vores ingeniører. Kan det her lade sig gøre? Er det her noget, som giver mening at bygge? Hvad tænker I omkring et givet projekt? De kommer med deres input. Når man kommer lidt længere frem i processen, jeg har taget dem med alligevel, men så skal vi jo også snakke med en statiker og brandrådgiver og landinspektør og byggerådgiver. Det er alle sammen involverede parter i et projekt, i det der hedder byggeprojekt. Og ingen ejendomsfinansiering eller ejendomskøb uden ikke også en advokat. Og det har vi selvfølgelig også med til dels at lave vores købsaftaler, men også de juridisk bindende aftaler, der bliver lavet i hele forløbet. Når vi så har alle de her input fra de involverede parter, så putter vi det ned i vores regnemodel og begynder at regne på, at det her er et produkt, som hvis vi går fra bare mark til frem med en lokalplan, til at vi gerne vil sælge til en køber, som også, og det skal vi have respekt for, skal have en avance på den opførsel af byggeriet, som den køber, der skal købe os, vil have. Udgangspunktet er,
at mange, der bygger, har en forventning om, at de skal have en avance på mellem 15 og 25%. Der kan sagtens ligge nogen under, og der kan også ligge nogen over. Men udgangspunktet er et sted mellem 15 og 25% for de fleste. Så vi putter det ind i vores regnemaskine, baseret på de input, vi får fra arkitekt og ingeniør og andre og entreprenør i forhold til, hvad vil det koste at opføre en ejendom. I det tænkte eksempel, vi har taget med her, og så tænkte jeg det faktisk ikke, heller ikke helt, men det er et tænkt eksempel trods alt. Der har vi en byggeretspris, som I kan se i den første kolonne, på 4.200 kroner. Vi har forventning om, at det vil koste 19.000 kroner at lave et byggeri med alle omkostninger og tilslutninger af byggeriet i sig selv. Så vi har en samlet opførelsespris på 23.200. I et tænkt eksempel her, der har vi en husleje per kvadratmeter på 1.600 og nogle driftsudgifter på 200, så vi har en netto husleje på 1.400. Det der så sker her, det er, at vi kan så regne frem og så sige, at hvis man skal have en avance på at opføre sådan et byggeri ved et afkastkrav på 5, som vil være det, vi oplever mange gange i markedet lige nu, så vil man have en avance på de 21%, hvis man har et afkast på 5%. Hvis vi leger med tanken om, at afkastkravet, fordi inflationen nu er begyndt at komme under kontrol, og renten begynder at falde, der kommer noget mere stabilisering, måske ikke i ejendomsmarkedet, så afkastkravet det falder. Med de samme forudsætninger, altså til byggeomkostninger og til husleje, så vil vi stadigvæk, hvis vi lægger dem ind, så vil vi stadigvæk opleve, at der er en avance på 21%, men prisen for vores byggeret er steget fra 4.200 til 10.000 kroner per kvadratmeter. Det svarer til en forrentning på 138%. Det her er essensen af det arbejde, vi laver. Den værdi, der bliver skabt i selve ejendomsudviklingen, i udviklingen af en grund, i hele den myndighedsbehandling, som der foregår, inden vi kommer frem til, at der ligger en lokalplan med en byggetilladelse. Det er at hele tiden beregne, hvad vil vi kunne sælge det her for til et givet afkast med de forudsætninger, som vi lægger ind i vores ark. Der ligger i udviklingsfasen meget store afkastmuligheder. Måske gamle store. Det her det er heller ikke pro anno, skal jeg skynde mig at sige. Det kan jo være over en 3-årig periode. Det er stadigvæk et ualmindeligt flot afkast i det her teoretiske eksempel. Men tro mig, i mange nye byområder, nu er jeg selv bosat i nærheden af København, så nogle af de eksempler, jeg kommer med, vil være tæt på København, men det kan være i nærheden, som ligger i Hedehusene, eller det nye kvarter, som kom i Herlev, det der Lyskær, eller kvarteret ude i Glostrup ved Kirkebjerg Parkvej, er områder, hvor man kan konstatere, at priserne er steget exceptionelt meget, fordi der har været stor efterspørgsel efter boliger, og lige så snart efterspørgselen efter boligerne starter, jamen så er det, at dem, der skal bygge, er villige til at betale mere for deres byggeretter, og så er vi tilbage til det led, som vi kommer fra, at så stiger prisen på den jord, vi har købt, og de byggeretter, vi har skabt gennem den ejendomsudvikling, vi har lavet i de foregående x antal måneder eller år. Så det er en kæde, der hænger sammen, men det gælder hele tiden om at kende sit slutprodukt. Men der ligger bare nogle store afkastmuligheder i at lave ejendomsudvikling. Der ligger også risici i det, og det kommer vi tilbage til. Hvad er det for nogle risici? Hvor er det, det går galt, hvis det går galt? Thomas, der er lige kommet et spørgsmål. Altså, så selve byggemodningen, det er simpelthen alt det papirarbejde, I laver. Altså, det er ikke sådan, så I skal ud og planere med grus og den slags ting. Altså, det er papirarbejdet og tilladelserne, som I indhenter, eller hvad? Rigtig godt spørgsmål. Jeg er glad for, at det kom. Tak for det. Enig. Det eneste, vi så laver, hvis man kan sige det sådan, det er egentlig at flytte papir. Forstå på den måde, det er myndighedsbehandling. Det er at tegne et projekt. Hvordan tænker vi, hvis vi arbejder hen imod, hvis vi går fra en helhedsplan hen imod en lokalplan, og vi tænker her, på baggrund af de analyser, vi har lavet, vil det være ideelt at bygge rækkehuse. De rækkehuse skal være i et plan,
og de skal være typisk 95 kvadratmeter, fordi vi ved kvæg vores analyser, at dem, der vil være mest efterspørgsel efter, det er typisk seniorer, og de vil typisk efterspørge etplansboliger. De er ikke så glade for trapper mere. Jeg er også selv senior, så det er efterhånden, men der er man ikke så glad for trapper mere, så det skal være etplan, og det skal typisk være 95 kvadratmeter, som man går efter der. I det tegner vi så et projekt, som viser de her boliger, den her størrelse, og det er så det projekt, vi opnår en lokalplan til. Og det er så også det projekt, vi sælger videre til en entreprenør, eller en pensionskasse, eller hvem det må være, som tager den næste del af rejsen, og opfører ejendommene, sælger dem og lejer dem ud. Men allerede på det tidspunkt, der er vi ude, så vi har ingen risiko på opførsel eller på udlejning eller salg bagefter. Så okay. Så man kan sige, at I gør faktisk klar til, der bliver også lavet nogle grovtegninger over, hvad det er for nogle byggerier, der eventuelt kan opføres. Er det rigtigt forstået? Og kan det så blive lavet om, når grunden først er købt? Det kan det vel godt? Det kan det godt. Vi laver på baggrund af de analyser, som vi kommer frem til, så tegner vi jo et projekt i samarbejde med ingeniør, arkitekt og statiker, hvis vi skal i etagebebyggelse blandt andet. Men så tegner vi et projekt, og det projekt kan en køber, dem der køber os og gerne vil opføre det kan de vælge at gå videre med en til en, men de kan også vælge at justere det til. Det er deres geschæft, det er deres rejse, de skal på. Men vi tegner et projekt, som vi får opnået en lokalplan til, og eventuelt en byggetilladelse til, og så er der nogle andre, som må tage den næste del af rejsen. Der er vi ude, typisk. Okay, så det er 100% forstået. Ja, super. Godt. Endelig skyd, hvis der er spørgsmål. Endelig. Vores konkrete projekt er Herfølge Bjergby, og som navnet indikerer, så ligger det i Herfølge, og er et super spændende område, som jeg glæder mig til, at vi går i gang med. Herfølge Bjergby ligger lidt syd for Køge, 5 km. Der er i Køge, bare lige for at tage den, Køge har jo oplevet, Køge Kommune har i de senere år oplevet en enorm vækst, både økonomisk, men også befolkningsmæssigt. Befolkningsfremskrivningen er faktisk, at man skal gå fra en kommuneplan til at være omkring 62 til 68.000 mennesker i løbet af de næste 5-10 år. Så der er meget stor befolkningsvækst i Køge. Grunden til, at der er det er ganske enkelt, fordi Køge ligger midt på Sjælland, med nærhed til København, også mod Sydsjælland, men også ind mod København. Du kan være i København med toget, så kan du være der på en halv times tid. Bilen ring 3 og 4 om morgenen kan være lidt problematisk, så det kan faktisk tage længere tid med bilen, men lad os antage, at det kan klares på et sted mellem 3 kvarter og en time. Det, der er interessant ved Køge, er også, at huspriserne, er trods alt noget lavere, end de er i København. Derfor er Køge et ideelt sted, Køge Kommune et ideelt sted for mange at flytte ind. Man har fået udbygget en del af Køge. Nu prøver man at flytte lidt ud fra Køge. I det tilfælde her til Herfølge Bjergby, 5 km syd for Køge. Der har vi i dag en mark. Marken den er, eller et område, skal måske bedre sige, 390.000 kvadratmeter, 39 hektar. Det er det, der som er på den skitseplan, der er lavet her fra helhedsplanen, som jeg kommer tilbage til om lidt. I den helhedsplan, der er tegnet, altså de første indledende forventninger til, hvordan Herfølge Bjergby skal se ud. Der har man opdelt det i 4 bydele, og det her det er et tænkt eksempel, men altså i 4 bydele. Og de kommer til at indeholde på sigt 1.200 boliger. Det kommer ikke i morgen, og det kommer heller ikke i næste år, men 1.200 boliger i løbet af de næste 10-15 år. Det man lægger meget vægt på i Herfølge Bjergby er, at der kommer blandede boligtyper. Det behøves ikke være de samme. Det vil henvende sig til flere indkomstgrupper. Nogle boligområder eller boligkvarterer, de kan have en type bolig eller kan blive blandet, og det behøves ikke være det samme. Der er lagt meget vægt på natur,
Der er lagt meget vægt på, at man både har nærheden til byen, men også har store fællesarealer. Der er 3 lodsejere eller grundejere i dag i Herfølge Bjergby, eller det der bliver Herfølge Bjergby. Den ene er den nordlige del, der ligger øverst i på billedet her. Det er filmmand Peter Aalbæk, som også er Herfølgeborger, som har nogle planer for det område. Så er den største lodsejer, det er Køge Kommune, som ligger i den venstre side af billedet. De har senest opkøbt jord i september måned sidste år. Og det bedste grundstykke, og det er faktisk det bedste, det ligger i bunden af billedet med rød ring rundt om. Det er det grundstykke, som vi gerne vil købe. Grunden til det er det bedste stykke, og det er tilfældigheder og måske en smule held, men ikke desto mindre. Grunden til det er det bedste stykke, det er fordi det ligger tættest på byen, det ligger tættest på Herfølge Station, det ligger faktisk i god afstand. Jeg skal skynde mig at sige, at toget er elektrificeret, det vil sige, at støjniveauet er meget lavere, end hvis det var et dieseltog. Grunden til det her, det er det bedste stykke. Det er fordi mange af dem, der bor i Køge og eller i Herfølge, en stor del af dem vil være tilflyttere, i hvert fald når vi taler Herfølge Bjergby, eller beboere, som pendler enten syd eller nord. Og der ved vi, at nærhed til stationer er enormt vigtigt. Der findes analyser, der viser, at hvis du har nærhed til stationer, dem der er blevet lavet af de analyser, det er for eksempel, da man lavede metroring i København, der siger man, at de boliger, der ligger tættest på metrostationerne, de stiger afsted med 8 og 10%. Alene bare på nærheden til den kollektive trafik. Så udover at ligge tættest på stationen, ligger det også tættest på byen. Så det er den bedste grund, der findes, det er det grundstykke, som vi gerne vil købe. Vi har været nede og se det flere gange, og det er jo ikke nok bare at køre ned og se det. Vi skal ligesom også have noget mere håndgribeligt, og så er det hele maskineriet bliver sat i gang. Så vi har for det første snakket med arkitekter, som er dem, der har skrevet helhedsplanen for Herfølge Bjergby. Altså den her plan, der som også var vist på tegningen eller skitsen før, der ligesom sætter rammerne for, hvad er det for nogle tanker, visioner, langtidsplaner, vi har for hele Herfølge Bjergby. Ikke kun for den grund, vi køber, men for hele Herfølge Bjergby. Så har vi haft møder med byplanningsrådgivningsfirmaet Koppel. De har arbejdet konkret med den grund, vi gerne vil købe de sidste 1,5 år, på vegne af den sælger, vi køber af. De har haft dialog med Køge Kommune. De har arbejdet med grunden i det hele taget. Hvordan kan den udvikles? Hvad kan vi gøre? De har enorm erfaring med selve den grund, eller konkret med den grund, vi gerne vil købe. Så har vi selvfølgelig haft dialog med kommunen, Køge Kommune. Hvad er deres tanker? De er største lodsejere i hele Herfølge Bjergby. Hvad er deres tanker for det her? Hvad tænker de omkring tid? Hvad tænker de omkring udvikling af hele området? Og i det hele taget omkring Herfølge Bjergby? Så har vi brugt enormt meget tid på at lave dataindsamling omkring Herfølge. Hvad er det for nogle mennesker, der bor der? Det lyder måske forkert, men hvad er det typisk for nogle aldersgrupper, der bor der? Hvad er det i dag? I dag er det typisk et parcelhusområde med familier og opefter, som bor i Herfølge. Men enormt meget data, som ligger til grund for det, vi laver. Så har vi igen, som jeg også nævnte før, snakket med lokale ejendomsmæglere. Vi kan godt sidde og grave data, men vi er nødt til at kende vores område, som vi køber i. Derfor har vi også snakket med nogle lokale ejendomsmæglere om, hvad er det for tendenser, hvad oplever I på markedet, som I ser det. Vi har haft nogle idéer omkring, hvad er det for et projekt, vi gerne vil tegne, hvordan skal det se ud. Vi har haft dialog med entreprenører eller andre byggesagkyndige, der hedder, hvad skal det koste at lave det her byggeri, som vi tænker med baggrund i det data, vi har indsamlet omkring alderssegmentering, omkring boligtype, boligstørrelse. Hvad er det for nogle boliger, der skal bygges? Hvad koster det? Hvor meget koster det at bygge de her? På baggrund af de her input, så beregner vi først projektøkonomien. Projektøkonomien er, hvad koster det at gå fra bare mark
som det er i dag. Hele vejen igennem myndighedsbehandlingen, forskellige tegninger, der skal tegnes til kommunen, dialog frem og tilbage, tilladelser, der skal opnås, hvor meget koster det. Et punkt i det kan også være arkæologi. Der skal laves nogle prøver af jorden, for at se om man finder knogler eller andre historiske effekter. Det er der også afsat penge til i vores projektøkonomi. Med det går vi videre og beregner de færdige boliger. Og det var det eksempel, jeg viste før. Hvor meget vil det koste at opføre boliger i Herfølge Bjergby, hvis vi gør det på den måde, som vi er kommet frem til igennem vores analyser. Således at vi kender prisen på det færdige produkt. Når vi kender prisen på det færdige produkt, så ved vi også, hvad er det for en forhandlingsposition, vi står i den dag, vi skal sælge vores lokalplan eller vores grund med lokalplan og byggeret. Så det vi forsøger her, det er at basere historiske data og aktuelle data for fremtiden og lægge dem ind i fremtiden og sige, hvad sker der? Og lige præcis det punkt er det næste, fordi vi forsøger også at kende fremtiden. Og det er jo svært, men vi tænker, hvis vi tager fat i en fremtidsforsker, så er der i hvert fald et godt sted at starte. Så derfor har vi også spurgt fremtidsforsker Jesper Bo Jensen fra det, der hedder Fremforsk. Hvordan ser du på området Herfølge Bjergby, og hvordan ser du tidspunktet at investere i grund, i jord, i forhold til de tendenser, som I laver, baseret på statistik historisk? Jeg har taget nogle hovedpunkter med fra den rapport eller notat, som Jesper Bo Jensen har lavet. Og der er 6, som jeg synes er vigtige at hæfte sig ved i det her arbejde. 1. Fremforsk mener, at det er et rigtig godt tidspunkt at købe jord. Det er lidt de samme argumenter, som vi har, heldigvis. De højere renter har medført, at der er færre købere. Der er flere forhandlingsvillige sælgere, og det gør bare, at det er et gunstigt tidspunkt at forhandle pris, helt generelt. Køge Kommune er et trafikalt knudepunkt midt på Sjælland, men tæt på København. Herfølge vil ifølge Fremforsk opleve en øget bosætning. Der er flere, der flytter ud af København, enten fordi de kan få lavere boligudgifter, eller fordi de kan få mere plads, eller fordi de ganske enkelt, måske banalt, men kan komme tættere på naturen. Ting, som fylder rigtig, rigtig meget i hele det mindset, der er pt. Så er Herfølge Bjergby ifølge Fremforsk en attraktiv beliggenhed. Nogle af de argumenter, eller de ting, jeg nævnte før, det ligger i naturen, stationsnær, tæt ved byen, og alligevel så kan du med toget være i København på 36 minutter. Tankerne i helhedsplanen har Fremforsk taget stilling til, og kigget på, hvad er det for nogle boliger, man tænker ind i det her område. Og her kommer Fremforsk frem til, de boliger, man tænker ind i hele Herfølge Bjergby, matcher den efterspørgsel, der er i den vækst, der er i børnefamilier og seniorer, som begge er segmenter, som meget typisk ligger meget vægt på nærhed til natur, fællesarealer. Det er nogle af de ting, vi ved, man lægger vægt på, som når man er i hvert fald som børnefamilie eller som seniorer. En ting, jeg faktisk ikke har fået med i det her, som I nok også må stå, det er, at man i Herfølge Bjergby lægger utrolig meget vægt på bæredygtighed og klima. Og det er måske lidt fortærsket ord for øjeblikket. Det er noget tid, fordi hvad betyder det rent faktisk? Det er noget, som vi ved, at beboere lægger meget vægt på. Det er noget, vi også ved, og det er super interessant det her, at også pensionskasser eller andre lægger vægt på, at de køber boliger, der ligger i områder, hvor man har lagt vægt på bæredygtighed, materialevalg i de områder, der bliver lavet. Der er ikke så mange biler, man laver fælles parkering. Alle de her ting vægter utrolig meget i de indkøbsprocesser, der ligger hos pensionskasserne pt. Og det vil det gøre fremadrettet. Det er ikke sådan et modefænomen. Det er noget, der er kommet for at blive. Bæredygtighed og klima er utrolig vigtigt, når man også investerer i det, vi gør, nemlig i udviklingen frem mod de færdige boliger.
Status for Herfølge Bjergby, det her billede, der er på her, er et billede, som er taget fra helhedsplanen, og tror måske, det illustrerer meget godt, hvad det er for nogle tanker, man gør sig omkring det her bæredygtige element, man gerne vil have ind i selve Herfølge Bjergby. Det er ikke det samme som alle boliger skal se sådan her ud, men det viser dog en retning af, hvor vej man gerne vil gå. For Herfølge Bjergby, der er vedtaget en helhedsplan i marts 23, og man har lavet en startredegørelse for rammeplanen i februar 24. Det vi så gerne vil, for at blive konkret, det er, at vi køber den her ideelt beliggende grund. Den er 20.000 kvadratmeter. På baggrund af de analyser, vi har gjort os, på baggrund af de interviews og møder, vi har haft med både med dem, der har lavet helhedsplanen, men også med Koppe, som er byplanningsrådgivningsfirmaet, der har arbejdet konkret med grunden i de sidste halvandet år, så forventer man generelt, at vi kan få en bebyggelsesprocent på mellem 50 og 60% af vores grundstykke. Det svarer til mellem 10.000 til 12.000 kvadratmeter. Vores dialog med kommunen, de har bekræftet, at man forventer at igangsætte det lokalplansarbejde, vi skal i gang med i slutningen af 24. Det glæder vi os enormt meget til. Det der sker, det er, at vi går i gang med kommunen. Man går i gang med at skrive en lokalplan for præcis det område eller den grund, som vi køber. Og det er det, der kommer til at tage et sted mellem 18 og 30 måneder at blive færdig med. Det kommer jeg tilbage til. Som sagt, vi køber den her grund. Vi har nogle omkostninger. Vores samlede købspris for grunden, inklusiv udviklingsomkostninger, vil være anslået 22 millioner kroner. Baseret på det færdige, ved en beregning af det færdige produkt, altså den, der skal købe os, hvis de har en forventning om, at de skal have en avance på mellem 15 og 25%, den avance vi beregnet er, at på baggrund af de byggepriser, vi kigger på, der vil dem, der køber af os, hvis de for eksempel køber til 3500, så vil de i dagens marked ligge et sted mellem 20 og 25% i avance. Så på baggrund af de analyser regner vi os frem til, hvor meget vil en byggeret kunne handles til. Vi starter med at give 1930 kroner per byggeretsmeter. I vores basisberegning, den hvor vi føler os ret konfidente, ret trygge, der forventer vi, at vi kan sælge byggeretterne for 3500 kroner. Havde du spurgt mig for 2 år siden i et andet rentemiljø, så var det ikke usædvanligt, at byggeretter blev handlet alt mellem 5 og helt op til 10.000 kroner per byggeretsmeter. Fordi man havde en idé om, at boligpriserne bare fortsatte med at stige. Så det er også noget, der kan bevæge sig hurtigt. Før vi kan komme så langt og realisere, gå i gang med vores projekt, så er det sådan, at Peter og jeg, Blue Fonds, vi køber ikke selv den her grund, men vi inviterer investorer ind til at købe grunden, og vi laver så, om man så må sige, arbejdet. Bygge modningen af vores projekt. I de projekter, vi laver, der søger vi et begrænset antal investorer. De investorer, der køber ind i vores projekter, vil typisk have, eller i det tilfælde her, vil have en investeringsperiode på mellem 18 og 30 måneder. Minimumsindskud for at gå med i vores projekter vil være 1 million kroner. Går det som forventet i vores projekt i Herfølge, og vi tager basisberegningen, der hvor vi altså føler os ret trygge, så er det vores forventning, at vi i løbet af 18 til 30 måneder vil opnå et afkast på 53% på det indskudte beløb. Når spændet er mellem 18 og 30 måneder, så er det fordi, vi er afhængige af den dialog, der er med Køge Kommune. Vi har en forventning om, på baggrund af den dialog, vi har haft med byplanningsrådgiver, som har
arbejdet med grunden i 1,5 år, som kender Køge Kommune ganske indgående fra mange projekter, at forventningen det er nok, at det tager nok mellem 18 og 24 måneder. Vi har lagt et halvt år ovenpå, for at føle os mere betrygget. Men det er bare for at sige, at projektudvikling og tid er noget, som det kan blive hurtigere, men det kan også tage længere tid. Derfor er der et spænd på mellem 18 og 30 måneder. Det skal man være indstillet på, når man går ind i de projekter, vi arbejder med og laver projektudvikling eller ejendomsudvikling. Totalt set, så skyder de investorer, som ønsker at investere i vores projekt, de indskyder 15 millioner kroner. Men, de indskyder 15 millioner kroner, og det gør de sammen med den partner, vi har på vores projekt, som indskyder 1 million kroner. Han kommer med 1 million kroner, vores investor kommer med 15 millioner kroner. Det skydes ned i det, der hedder Bjergvej 1 APS, som så kommer til at eje grunden i Herfølge. Som modydelse, hvis man kan sige det sådan, så stiller vores partner en garanti på 7 millioner kroner. Forstået på den måde, at hvis tingene ikke går som forventet, og vi måtte sælge vores projekt igen, de første 7 millioner kroner, populært sagt, der tabes, dem henter vi på vores tabsgaranti over for den samarbejdspartner, som vi har med i vores projekt. Det er ikke altid, vi har nogle garantier med i vores projekt, som der taler om her. Det er heller ikke altid, vi har partnere med i vores projekt. Men her har det bare været muligt, fordi det var partneren, der introducerede os til den her grund, at inddrage ham i projektet, både som indskyder, men også som garantistiller. Kapitalbehovet, som jeg har sagt før, er 22 millioner kroner. Det fremkommer ved, hvis vi starter nedefra, at investorerne indskyder 15 millioner kroner. Så har vi vores samarbejdspartner, ikke et teleselskab i 3G, men et entrepriseselskab, der hedder 3G, der indskyder 1 million kroner. Og så er der en bank, som har givet os et tilsagn om, at man vil låne 6 millioner kroner, svarende til 38% af købesummen for grunden, hvis i grunden x udviklingsomkostninger. Banken, og det er ret usædvanligt faktisk, at banker de finansierer grundkøb. Men banken har kigget på projektet, de har vurderet vores evner, kompetencer, vores erfaringer til at drive den her proces frem mod det ønskede resultat. Og på den baggrund givet et tilsagn på at finansiere 6 millioner kroner eller 38% af købesummen på grunden. De gør det selvfølgelig ikke gratis. Sådan er det med banker. Så de får pant i grunden. Det er jo den måde, de agerer på. Og så får de en kaution. Og den kaution, den stilles af Blue Funds APS, det vil sige Peter og jeg. Det har ikke noget med investorerne at gøre. Så vi hæfter, eller garanterer, eller kautionerer for 6 millioner kroner i projektet. Så vi har i hvert fald 6 millioner gode grunde til at drive projektet frem til det ønskede resultat. Og går det nu som forventet, og investeringshorisonten på de her 18-30 måneder, jeg snakkede om før, at de holder stik, så har vi lavet nogle forskellige scenarier af, hvordan afkastet for investor, der har indskudt penge i vores projekt, hvordan afkastet vil arte sig ved forskellige salgspriser. Det her, eller de tal, der er her, er alle sammen baseret på, at vi opnår en byggerettighed på 9.900 kvadratmeter. Hvis I husker, så nævnte jeg, at vores bygningsrådgiver forventede et sted mellem 10 og 12.000 kvadratmeter. Hvis vi får 12.000 kvadratmeter, så er afkastmulighederne noget større, end de er her. Men her har vi forsigtighedsårsager sagt, at vi forventer det lave spænd, 9.900 kvadratmeter, og vi har beregnet os frem til, på baggrund af vores analyser, at vi kan opnå en salgspris på 3.500 kroner per byggeretsmeter, svarende til et afkast på 53% i investeringsperioden.
ingen, som jeg understreger, ingen investeringer, uden der også er risici. Jeg starter med at sige, at når man taler ejendomsudvikling, så er der op- og nedture og frem og tilbage og ting, der skal rettes til. Det er en del af vores hverdag, det tager vi os af. Det vil man som investor ikke skulle sidde med. Man er passiv, men det ændrer bare ikke på, at projektudviklingen i sig selv, det er op og ned og frem og tilbage. Men har man gjort sit arbejde grundigt, så kommer man også i mål. Men det ændrer ikke på, at ejendomsudvikling har en planrisiko i arbejdet fra helhedsplan til lokalplan, som der er tilfældet i Herfølge Bjergby. Der kan ske nogle ting undervejs, som udskyder tingene, undersøgelser, der trækker ud, underbemanding i kommunen, svartider, der bare generelt trækker ud. Ultimativt, så kan det jo også være, at lokalplanen slet ikke bliver til noget. Det kan jo ske. Og i den sammenhæng, der har vi naturligvis også undersøgt, hvad nu hvis det slet ikke bliver til noget? Hvad nu hvis det ikke bliver til noget? I vores beregning, der har vi fået nogle vurderinger af, hvad vil ejendommen, grunden, cirka kunne sælges for? Hvilken reduktion i vores udviklingsudgifter vil vi kunne realisere? Altså, hvordan kan vi reducere vores omkostninger? De ting lagt sammen, pris og reduktion af vores omkostninger, der er vi kommet frem til helt præcis, at hvis det landede på kronen, og det gør det sikkert ikke, men hvis det landede på kronen, så ville vi opnå et tab på cirka 6,6%. Og som jeg sagde før, det gør det sikkert ikke, så det er måske et tal, der er højere end 6%, men dog i en størrelsesorden, hvor vi synes, at der er en særdeles attraktiv balance mellem afkast og risiko. Hvis vi taler om, at det slet ikke bliver til noget. Det næste, som også kan være en risiko, absolut, salgsrisiko. Vi arbejder jo med at udvikle den her grund. Det tager i stedet mellem 18 og 30 måneder. Vi har gjort os nogle undersøgelser af, både hvor mange der flytter til Herfølge, hvordan tænker vi priserne vil udvikle sig som følge af det. Vi rammer også markedet med de boliger, vi har tegnet, som vi tror, at der vil være efterspørgsel efter. Men det kan jo være, at klimaet, om det økonomiske klima, om 18 til 30 måneder ser det ud, end det gør i dag. Vi er modsat opfattelse. Vi tror klart på, at den periode, vi har været igennem med markant stigende renter, har gjort klimaet meget surt lige nu og optimalt for os, som jeg har nævnt et par gange. Vi mener, at vi køber på et særdeles gunstigt tidspunkt, og vi tror på, at den tid, vi kigger ind i, vil være mere interessant end den tid, vi kommer fra. Vi spekulerer ikke i faldende renter. Det er ikke det. Men vi spekulerer i eller investerer i, at der fortsat er efterspørgsel efter boliger, at renten hen ad vejen vil sive, og at vi opfylder noget basalt, nemlig et sted, hvor folk kan bo. Det ændrer ikke på, at der er risici, jeg siger det igen, i alle investeringer, uanset om man er med i udvikling, eller man er med i ejendom, der står færdig opført. Så er der altid en risiko, og det er der også, hvis man køber aktier. Hvis ikke der var det, så ville der ikke være et afkast. Sammenfattende omkring vores projekt. Vi køber en utrolig god beliggenhed i Herfølge Bjergby. Køber et område i pendlerafstand til København. Et område, hvor der er befolkningsvækst. Vi køber i hele Herfølge Bjergby. Mener vi bestemt, vi køber den grund, der har den bedste placering, for den ligger tæt på stationen. Daginstitutioner, skole, indkøb er det hele taget det, man har brug for som det segment, vi gerne vil henvende os til, hvad vi tror, vi skal henvende os til, nemlig boliger til familier og eller seniorer. Vi køber en grund på 20.000 kvadratmeter. Vi forventer at opnå en bebyggelsesprocent mellem 50 og 60%. Det er det input, vi får fra vores byplanlægningsrådgiver og fra andre samarbejdspartnere. Så det er værd at bemærke og meget vigtigt. Køge Kommune er største lodsejer eller grundejer i Herfølge Bjergby. De har løbende købt op senest i september.
Køge Kommune har voldsom interesse i, ikke kun økonomisk, men også fordi de kan se den befolkningsvækst, der kommer til byen. De har voldsom interesse i, at man får opført boliger i Herfølge Bjergby. Så meget om grunden og selve beliggenheden. Investeringen i sig selv. Vi har et kapitalbehov på 1.000 millioner kroner. Vores investorer, der går ind i vores projekt, indskyder 15 millioner kroner, og samarbejdspartner 1 million, og så har vi opnået et banklån, meget usædvanligt, men banklån på 6 millioner kroner, som Blue Funds ApS, Peter og jeg, kautionerer for. Det har ikke noget med investorerne at gøre. Vi forventer en investeringshorisont på 18 til 30 måneder, og vi forventer, at i vores basisberegning, at vi vil kunne generere et afkast på omkring 53% til vores investorer. Vi søger ikke så mange, begrænset antal, men dem, der går med i vores projekt og har mulighed for det, indskyder minimum 1 million kroner. Er man selskabsinvestor, sidder man med et holdingselskab eller brandvis, som en stor del af de investorer, som vi har med at gør, jamen, så vil man ved en ejerandel 10%, svarende til 1,5 millioner, så vil man opnå et skattefrit udbytte og gevinst af de anparter, som bliver solgt den dag, vi realiserer projektet, skattefrit ned til holdingselskabet, vel at mærke. Så der er nogle fordele for, som det er lige nu, for selskabsinvestorer med en minimumsejerandel på 10%. Jeg håber, Sørme, at I synes, at det har været spændende at høre omkring ejendomsudvikling, sådan meget kort fortalt. Der er selvfølgelig flere detaljer og ting, vi går nævnt. Hvis I har lyst til at høre mere om projektet, vi har i Herfølge Bjergby, eller har spørgsmål mere generelt karakter, eller det hele taget bare har lyst til en snak omkring ejendomsudvikling eller andet, så I hører enten fat i Peter og jeg, vores kontaktdata står her. Ønsker du at modtage materiale på vores projekt, det hedder Blue Funds Herfølge ApS, så kan du bestille det på vores hjemmeside. Det håber jeg meget, I har lyst til. Vi synes selv, det er et utroligt spændende projekt, vi har med at gøre. Det er der også en del andre, der synes, og derfor skal jeg også retfærdigvis sige, at vi på nuværende tidspunkt har rejst 80% af den kapital, som vi har brug for i projektet. Så jeg håber meget at høre fra jer, hvis I har spørgsmål. Og det var måske... Tak skal du have, Thomas. Det var virkelig spændende. Det er de få webinarer, vi har holdt, hvor der kommer flere og flere til, så det er jo et godt tegn, mens webinaret foregår. Paul har et spørgsmål omkring det her med risikoen i forhold til, at det er en politisk beslutning. Hvordan vurderer du det? Altså, hvor hot er det her i kommunen i øjeblikket? Du har sagt lidt om det, men kan du fortælle lidt mere om det? Godt spørgsmål, Paul. Politisk risiko er jo, og uanset hvilken kommune, så vil den jo altid være til stede. Det er jo sådan, at når man når dertil, der har lavet en lokalplan, så indstiller embedsmændene, eller embedsværket, indstiller jo til deres politikere til beslutninger om et lokalplan. Så de skal i hvert fald gå imod deres eget embedsværk. Jeg vil sige, i det tilfælde her, Køge Kommune er på godt jysk gået all in. De største grundejere i området, de har senest købt op i september over 20 millioner kroner. De har en ansat i kommunen, der kun arbejder med udviklingen af Herfølge Bjergby. Man har på et åbent økonomiudvalgsmøde indstillet til, at man afsætter 180 millioner til infrastruktur i og omkring Herfølge Bjergby. Man har vi fået bekræftet fra kommunen, voldsomt behov for at skabe flere boliger, fordi der er så meget efterspørgsel efter boliger i Køge, og fordi der fortsat vil være mennesker, eller er mennesker, som flytter til kommunen. Jeg kan ikke garantere noget, hvordan en politisk behandling er, men der er sagt på der vel med en stor sandsynlighed for, at det her bliver gennemført. Jeg håber, det svarede lidt på spørgsmålet. Det tror jeg, ellers må Poul lige skrive igen.
Nu ved jeg ikke, om er det kommunen eller er det en anden lodsejer, der ejer grunden nuværende, og hvor længe vil vedkommende vente på, at I får samlet investorer ind til det her? Hvad vi bliver færdige? Ja, nej. Jamen, også et godt spørgsmål. Jo, det er sådan, at nuværende ejer af grunden købte grunden og den gård, der ligger på grunden for 20 års tid siden. Gården hed Bjerggården og lægger navn til en af de bykvarterer, som skal være i Herfølge Bjergby, nemlig Bjerggårdskvarteret, og det hedder også Herfølge Bjergby, så der er sådan en vis sammenhæng i de her ting. Vedkommende, som ejer grunden i dag, fraflyttede for en del år siden, og hans datter og svigersøn, de flyttede ind, boede der nogle år, eller flere, og så skulle de skilles, ligesom cirka halvdelen af landets befolkning. Og de skal ikke flytte tilbage til den her gård. De er ikke selv ejendomsudviklere. De har selvfølgelig fulgt med i, hvad der sker i hele området. De er jo blevet spurgt og hørt fra Køge Kommune, men de er jo ikke ejendomsudviklere. De har ikke kompetencen, og de har ikke de millioner, undskyld udtrykket, men de millioner, det kræver at udvikle en grund fra en helhedsplan til en lokalplan. Så de vil gerne sælge, og dem har vi så lavet en aftale med, som vi forventer at tiltræde meget snart. Okay, ja, undskyld, var der mere? Nå, jeg vil bare sige, og det er jo mange gange sådan, at når vi taler projekter på det her stadie, så kan det være landbrugsjord, det kan være, ja, som sagt, landmænd, der har noget jord. Der er masser af områder rundt omkring. Et sted, vi også har kigget i Helsinge, der er lige lavet en ny bydel, eller ny område i Helsinge, som også bare før var landbrugsjord. I dag, jamen, så er der plus 100 boliger. Et område, der jo kommer til at vokse fortsat. Og det var jo ikke noget landmændene, da de købte den her grund, måske for 30 år siden. Så vidste de jo ikke, at det pludselig blev noget, der var interessant. Så der er masser af områder, også de steder, som vi interesserer os for, men der er masser af steder, hvor der er landbrugsjord, som ligger i byzonen, som kan omdannes til bykvarterer. Der kan være gamle industriejendomme, der rives ned for at blive bebygget. Jeg skylder måske at sige, at vi her for 3 måneder siden købte en grund i Helsingør, i det, der kommer til at hedde Cinemabyen. Et gammelt industriområde, som absolut trænger til at blive jævne med jorden, og så bygget op. Det har man arbejdet på et stykke tid. Nu er vi klar. Vi har købt et grundstykke, og vi har været heldige, lidt dygtige måske, at købe en grund, som kommer til at ligge lige ved siden af det selskab, der hedder Core Property, som ejes af Nykredit og Spar Nord. De sætter i gang med at bygge et kæmpe byggeri med 135 boliger, og på den anden side af vores grund, der bygger Rema 1000 en ny Rema 1000 butik med boliger på toppen. I det grundstykke, vi har købt, der kommer vi til at opføre en 3-etagers beboelse, eller vi tegner et projekt, hvor man kan opføre en 3-etagers ejendom med mindre lejligheder. For det viser studierne, som vi har lavet af Helsingør, at det er en af de segmenter, der efterspørgsel efter i området. Så det var bare det, der var pointen i historien, er, at der findes områder, som omdannes fra en status i dag til noget andet. Og det er den rejse, som er super spændende med på. Med hensyn til Bjergbys grunden der, er det sådan, at I har forkomstretten, eller kan der i princippet komme en med, hvor mange millioner var det, 16-17 millioner, og sige, nu køber jeg den, jeg vil hellere have det hele selv, udenom jer. Altså, er der en risiko for det? Nej, det er det kort svar. Vi går aldrig ud til vores investorer, medmindre vi har styr på vores bagland. Alle due diligence er lavet, alle forhold er på plads. Vi har selvfølgelig en bindende aftale med en sælger, før vi går over til vores investorkreds og rejser kapital. Ellers så spiller vi i hinandens tid, ganske enkelt. Så nej, det korte svar er nej, det kan ikke lade sig gøre. Okay, så med hensyn til 1 million er jo relativt mange penge for mange. Er det sådan, at man kan splice simpelthen, altså gå sammen og så investere ind i projektet, eller ser I helst, at det er enkelte investorer? Ja, det gør vi. Eller rettere sagt, nej, det kan man ikke. Man kan ikke splice og gå med i vores projekter, desværre. Vi henvender os til investorer, som ønskede minimum 1 million kroner, og det skyldes
Primært, at vi jo henvender os til det segment, som Finanstilsynet har benævnt som det, der hedder semi-professionelle investorer, altså dem, der indskyder minimum 100.000 euro eller 750.000 kroner. Det er den første grænse, vi har sat. Og så i det tilfælde her, for ikke at blive for mange heller, så er grænsen sat for investering i vores projekt sat til 1 million kroner. Jeg nævnte før, at vi har rejst 80% af kapitalen på nuværende tidspunkt, og dem, der har indskudt, har typisk investeret mellem 1 og 2 millioner kroner. En del af dem har investeret 1,5 million kroner, fordi de er selskabsinvestorer og opnår det her skattefrit udbytte og gevinst ved salg af anparter, når vi sælger vores grund med lokalplan. Okay, så spørger Peter, du sagde indledningsvis, at I bliver præsenteret løbende for en masse projekter. Hvordan foregår det? Hvorfor henvender folk sig til jer, altså i den forbindelse? Altså I er ikke selv opsøgende, eller hvordan foregår præcis den proces? Ja, vi er opsøgende i vores netværk, men vi annoncerer ikke. De projekter, der også har vores interesse, er typisk projekter af en vis størrelse. Og her må det ikke blive for stort, fordi så er det nok mere, end vi kan på nuværende tidspunkt. Så vi henvender os til sælgere, hvor kapitalkravet, når vi regner hele projektet igennem, at kapitalkravet vil være, ligesom for eksempel her i Bjergby, i stedet mellem 10 og 20 millioner kroner i de projekter, vi har med at gøre. Men det er netværksbaseret, det vi arbejder med. Gennem mange år opbygget et utroligt godt netværk af forskellige samarbejdspartnere forskellige steder. Vi indgår ikke i budrunder. Det føler vi typisk er uinteressant at sidde og byde sammen med andre. Vi vil hellere gå målrettet efter bestemte udvalgte grundstykker. Her kom det i stand, herfølge Bjergbyen, der kom det i stand gennem en samarbejdspartner, som havde en dialog med sælger omkring det her grundstykke, men som ikke nødvendigvis havde kapitalen til at købe grunden. På den måde startede vores dialog for efterhånden 4-5 måneder siden, til at vi står her i dag. Så det er den proces, der sættes i gang. Så det er netbaseret. Okay. Poul har et spørgsmål igen. Hvordan beskattes man som privatinvestor af gevinsten? Ja, som privatinvestor vil du typisk, ligesom hvis du har solgt eller købt en aktie, du køber en aktie eller et anpart i vores selskab, eller ikke i vores, men ifølge Bjergby ApS. Så det vil være en almindelig aktieværelsesbeskatning, du bliver ramt, eller du skal betale. Okay, Thomas, vi er gået lidt over tid, men jeg synes, det har været nej, det gør ingenting, det er kun 4 minutter, men det har også været rigtig godt oplæg, og så er det jo sådan, at hvis folk er interesseret i det her, så kan de jo så kontakte jer enten på mail eller telefonnummer, som du sagde, og så hvad sker der så i det tilfælde, at man kontakter jer? Hvad er næste skridt? Jamen det første er, at man modtager vores materiale. Og det næste er, at man i ro og mag læser materialet og laver sine egne vurderinger af det, vi har skrevet, og det, jeg har sagt i dag. Vi stiller meget gerne op til et møde, hvor vi drøfter de forskellige fordele, ulemper, afkast og risici, således at man har et fuldstændigt beslutningsgrundlag. Når man er kommet frem til, at man har et beslutningsgrundlag, så er det i hvert fald vigtigt for mig, det har jeg i hvert fald lært igennem mange år, at man skal have det godt op i tankerne omkring det, der står, og så skal man have det mindst lige så godt ned i maven. Har man ikke det, så er det nok ikke det projekt, man sidder og kigger på, man skal investere i. Det er vigtigt. Vi vil gerne lave langsigtede relationer, og det er også derfor, vi ser, at projektet her, som vi har ifølge Bjergby, jamen der er 70% af kapitalen tegnet af tidligere eller eksisterende investorer, som vi har arbejdet med tidligere og som vender tilbage. Så det er vigtigt, at man tager, det lyder måske banalt, men at man tager en velovervejet beslutning, der både giver det godt op i hovedet og ligger godt i maven. Så det er
og alle spørgsmål, man må have, de skal være besvaret, så man har et ordentligt beslutningsgrundlag. Men det første, man starter med, det er at gå ind på bluefonds.dk og bestille materialet, tænker jeg, og så tager vi en snak eller møde, eller hvad der nu er behov for efterfølgende. Okay, tusind tak, Thomas. Det var virkelig interessant. Og så vil jeg sige, at hvis I gerne vil se det igen, dem der har været med, så sender jeg en optaget version ud i morgen, og ellers er I selvfølgelig velkommen til at kontakte de to herrer for mere information og brochurer og materiale på sagen. Så med de ord, så vil jeg lade jer alle sammen slippe og sige tusind tak for et godt webinar. Det er mig, der takker herfra. Tak fordi I havde tid til at tage med. Selvfølgelig. God dag. I lige måde. Tak. Hej hej.